dag på Diablo. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Og så har jeg fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen her til morgenbordet til Nick Sander. Velkommen til. Godmorgen. Tak skal du have. Og jeg skal lige sige, at det er jo en længere historie, fordi du har dit daglige, sådan normalt lønnede arbejde i det, der hedder Shark Gaming. Ja. Og man kunne blandt andet møde jer her for nylig til Svendfesten. I kører rundt med sådan nogle VR-briller, så man kan få lov at spille sådan virtual reality med supercomputer og for fuld udblæsning. Fuldstændig, ja. Men det er egentlig ikke derfor, du er i studiet i dag, og dog alligevel, fordi at, du er rundt i hele landet og har spenderet meget af din sommer sådan på landevejen. For et par måneder siden var I også på Sydfyn, og der kan jeg sådan fornemme, at I blev temmelig glade for stedet. Det kan man vist roligt sige. Det endte i hvert fald med, at jeg kom ind i studiet og skrev et omkvæd sammen med min kammerat Robert Lønholm, som jeg laver musik med. Og ja, det eksploderede bare sangen ud af det blå, og så blev det bare Sommerhus på Fyn. Ja, det hedder sangen, og den er lige nu nummer 1 på Spotify's viral chart. Vi skal tale mere om sangen lige om lidt, men historien er jo altså, at du har været sådan rundt og haft en masse oplevelser her i løbet af sommeren, og har faldet rigtig godt til her lokalt, ikke? Jo, altså Fyn er fin, altså Fyn er fantastisk, super fedt jordnært sted med masser af dejlige mennesker. Det er et rigtig dejligt socialt miljø, på den helt fede måde. Det er jo ret flot af jer, sådan lige pludselig at gå nummer 1 på en hitliste. Vi skal tale meget mere om, hvordan det her kunne lade sig gøre. Men først er historien jo, at dig og så Robert, I tager i studiet. Robert har haft en lidt deprimerende tid, og har skrevet en sang om det, og det der med, at man skal ovenpå igen og sådan noget. Ja, lige præcis. Og den for I lavede, det hænger ikke rigtig sammen. Og så er det, I sådan ud af ingenting kommer i gang med Sommerhus på Fyn. Ja, men det er sådan, det er meget sjovt, at man tager ind i studiet, og man har en plan. Robert har meget lavet ind til at lave et omkvæde, og så går vi den, og så laver vi sangen. Og så da vi laver den super hurtigt, jeg tror det går en halvanden time eller sådan noget, så har vi nærmest fået skudt det hele ind, fordi vi allerede havde beatet og sådan nogle ting. Det hele var sat op. Der er en super fed producer på, der hedder Papa Branca, så det gik bare stærkt. Og så lige pludselig siger Robert, men jeg har også det her. Og så lavede vi det, og så begyndte jeg at sætte os ned og skrev på det, og så blev det blev bare federe og federe og federe. Og så efter de der 2-3 timer eller sådan noget, så var det bare sådan lidt, jamen, det er jo det nummer, vi skal bruge, ikke? Sådan, så det blev sådan hele, alt det, vi kom ind for at lave, det blev til noget helt andet, og det blev bare meget federe. Så. Men sådan er det jo tit her i livet, at man lægger en plan og sender det med at gå helt anderledes, men ofte bedre, ikke? Jo, men altså, det er sådan meget typisk livshistorie. Så det er virkelig sjovt. Altså. Vi skal tale meget mere om, for der er jo rigtig mange, der går og arbejder med musik, og måske indspiller lidt derhjemme og sådan noget. Vi skal tale meget mere om, hvordan man så kommer fra at have en god idé til at få det indspillet, produceret og så ligge på Spotify-charten. Men inden da, synes jeg altså lige, vi skal høre, hvad det er, vi taler om. Så her er det altså Robert Lønholm og Nick Sander sammen på Sommerhus på Fyn. Prøv at finde sig selv, når lyset slukker. Wow, den er da fed. Det er da super track. Nummer 1 på viral chart på Spotify. Det er jo ikke noget, der er kommet af sig selv. Jeg skal lige sige, at I producerer musik, dig og Robert, hver for sig normalt, men I er sådan gået sammen i et collaborative på den her. Ja, det kan man roligt sige. Altså, det er jo sådan, at vi er jo faktisk sådan to separerede musikere. Jeg er jo mere sådan R&B-sanger, når det kommer stykket, og laver faktisk rigtig meget engelsk, og er i gang med at lave en engelsk EP, hvor Robert han altid har lavet meget af det her danske rap og sådan. Ja. Jeg har også en del musik på Spotify, som er dansk, men det er så dog rimelig gammelt, men min nye projekt er nu, det er gået en helt anden vej. Ja. Så det var faktisk meget fedt at lige komme tilbage og lige lave noget af det der danske pop-omkvæd-agtige ting. Og så har jeg selvfølgelig også mit vers, ikke? Så det var faktisk super fedt at lige komme tilbage og lige lave noget af det fede. Men jeg tror, der er rigtig mange, som arbejder med musik, der sidder med spørgsmålet. Hvordan kommer man fra at indspille lidt i hjemmestudiet, måske til hen i et rigtigt studie, få lidt hjælp? Hvordan kommer man derfra, til det så lyder som det, I har produceret, altså en helt færdig produktion? Altså, hvordan tager man det der sidste skridt, finalizingen? Altså, enten så skal man kende nogen, eller så skal man være villig til at proppe nogle penge i det. Altså, generelt så kan man sige, så jeg kan godt producere, jeg kan godt gøre nogle ting, men jeg er bedst til at skrive, og jeg er bedst til at finde på de ting, jeg laver. Så man bliver nødt til at gøre lidt op med sig selv. Du kan ikke det hele. Så find en producer, en eller anden, som du ved, der er dygtig. Giv ham nogle penge, altså det vil være mit råd. Giv dem nogle penge, for det er det, de vil have. Og så, når du har betalt, at du har fået dit track, du har fået lavet noget, som er super lækkert, med nogle mennesker, der er dygtige, som også tager dig seriøst, for lige så snart du betaler dem, så tager de dig meget seriøst. Så ligesom brug det til at vise dit værd, og så tag ud, og så shop det. Og så kommer så, som vi snakkede om dermed, at så kan man for eksempel kontakte DigiDee, som er
Ja, fordi så kommer det næste, det er diskussionen. Ja. Jeg skal sige, så det svarer altså lidt til, hvis man er mekaniker, så kan man jo heller ikke i gang med at lakere den her bil, man har lavet selv. Så ringer man jo til en autolakerer og får ham til at klare det. Og det er vel lidt det samme der med, at selvom I har grundstenene, så skal der være en til lige at få det helt op i gear. Ja, selvfølgelig. Altså, man skal selvfølgelig skrive sangen, og man skal selvfølgelig have musikken. Der er også mange producer, der hjælper med at lave beater, men det kan godt være, at det ikke lige præcis er det beat, man godt kunne tænke sig. Der er rigtig mange folk, der er begyndt at købe beats. Der er rigtig mange fede producer, der er ude i verden, som sælger beats. Køb dem, ej dem, tag dem med i studiet. Det er bare et eksempel. Det kan også federe, hvis man for eksempel nu kan spille guitar eller andet, man har lyst til at lave sing- og songwriter-nummer, så tag guitar med og spil det. Ja. Men det er det der med for nogle dygtige mennesker, som kan lære dig videre. Du lærer af det, hvad der er. Så det er bare om at suge alt ind til sig, det starter man af dig, ikke? Og så er man jo så der, når man har været igennem den del af processen, hvor man har et fuld fedt færdigt track. Men det bliver det jo ikke noget hit af. Vi skal lige om lidt tale lidt mere om, hvordan man så kommer videre i processen. Godmorgen til en ny dag med Diablo. Sydfyns bedste morgenmusik. Jeg er stadig besøg her i studiet af Nick Sander, der er jo sammen med sin makker Robert Ølholm, er aktuel og nummer 1 på viral-charten på Spotify med det track, der hedder Sommerhus på Fyn. Og det er jo skrevet, fordi I havde været på Fyn en del og blevet forelsket i stedet. Ja, det kan man måske roligt sige. Jeg vil sige, at Sommerhus på Fyn, det kom ikke sådan direkte af en eller anden tilgang til Fyn, men det blev meget det der med, at altså personligt så synes jeg, at Fyn er et super lækkert sted, og det blev meget sådan det essentielle, det blev symbolet på kærligheden i sangen. Det der med, man tager væk fra sin travle hverdag, man er sammen med den, man holder af og bruger tiden, er nede på jorden, nyder naturen, nyder omgivelserne, alle de der ting. Det er sådan, det der med, når man tager på ferie med sin kæreste eller sin kone, eller hvad det nu end kan være. Man nyder tiden sammen, og man husker det, når man tager tilbage igen, ikke? Og Sommerhus på Fyn, jamen nu sagde vi jo, altså den ligger nummer 1 på viral-charten på Spotify, men det er jo ikke noget, der er kommet af sig selv. Vi har talt lidt om, hvordan man kommer i gang med at sådan få udvidet sit netværk musikalsk, og vi taler om det her med, at selv hvis man har haft en god producer på, og man har et fedt track, så skal der jo meget mere til. Hvordan kommer man så videre? Man har sin demo på sin USB-stik, den lyder fuld fedt, men hvordan kommer man så videre? Hvordan bliver man spillet? Hvordan får man promotion? Ja, altså promotion, det er jo den sværeste del af dem alle sammen. Men man kan jo starte med at få det ud på de her tjenester. Og der er jo for eksempel noget, som hedder DigiD. Jeg ved også, at der er andre tjenester, for eksempel, der hedder SpinUp, som Universal lige er kommet med. Der er nogle forskellige, hvad kan man sige, distributionskanaler på en eller anden måde, som kan hjælpe dig. DigiD er super fede på den måde, at man køber en andel, og så på den måde, så kan du lægge det ud via dem, og de kan så hjælpe. Og så hjælper de med at lægge det på iTunes og Spotify og ja, ja, de kan også give en Vivo Channels på ens YouTube og alt muligt. De kan en masse ting, og der er en masse mennesker, som kan hjælpe en. Man kan ringe ind til dem og sådan noget. Så det, jeg hørte dig sige, det er, hvis man sidder som musiker og synes, man har kørt lidt fast og ikke kan komme videre, så i stedet for at bare blive ved med at forsøge selv, så er der måske noget med at få sparet lidt sammen og så investere, og så lige få nogle professionelle til at klare den del af det, man ikke selv er top til. Ja, lige præcis. Men altså, man kan sige, de kan jo kun hjælpe dig med at lægge det ud. Du er jo stadigvæk din egen lykkesmed. Altså, det handler jo også om at for eksempel på de sociale medier bygge dig et netværk, få en masse venner, altså eventuelt lave musik med nogle mennesker, for eksempel Robert og jeg, vi har jo begge to rigtig mange venner på vores sociale medier til sammen. Alene så er vi ikke så meget, men lige så snart at jeg kan få alle dem, jeg kender til at dele det, og han kan få alle dem, som han kender til at dele det, så er der jo lige pludselig dobbelt så mange, der deler det, ikke? Og så er der også dobbelt så store chancer for at slå igennem. Det er i hvert fald rigtig flot, nummer 1 på viral-charten på Spotify. Tak. Sommerhus på Fyn, det er rigtig godt gået. Hvad er det næste, I skal i gang med? Bliver det samme stil, eller bliver det overhovedet samarbejde, eller hvad er planerne? Altså, vi snakker om at lave et track, men vi har været sådan lidt i tvivl om, hvad for et track det egentlig skulle være. Så lige nu, der går vi lige og lidt i tænkeboks. Altså, jeg tænker, at vi snart skal i gang, ikke? Vi skal følge op på det, vi har lavet her. En julehit måske? Nej, det bliver ikke noget julehit. Men det bliver en anden god sang. Jeg kunne måske forestille mig, at det blev måske noget lidt mere glad og noget lidt mere sådan party-party på en eller anden måde. Party. Ja. Ja, altså ikke sådan super party, men stadigvæk bare fedt. Jeg vil i hvert fald ønske jer held og lykke, og så sige tusind tak til dig, Nick, fordi du tog dig tid til at komme i studiet sådan en mandag morgen i september. Tusind tak for det. Ja, og så held og lykke med det. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.